Hej, YouTube. Jeg vil gerne lave en video med mig. Så ja. Som I kan se, så har jeg et bord her, og så min hånd her, og så vil jeg sætte musik på. Jeg har givet X-String, så her er min kniv. Men jeg har tænkt mig om det snart lige meget. Så jeg starter den lige om lidt. Og så går jeg bare i gang. Grunden til at jeg brugte en banan, det var fordi at jeg har skært mig de her. I kan se det der. Så ja, men det var alt for i dag.